Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersyge i Skanderborg. I dag der skal vi sy noget, som faktisk er rigtig praktisk. Vi skal lave nogle bånd, som vi kan sætte på vores overtøj, når vi er ude i den her mørke tid. Og der skal selvfølgelig noget refleksbånd på. Jeg bliver selv så irriteret, når jeg kører rundt i bil og bliver overrasket over en fodgænger, som har en mørk dynejakke på og bare ikke til at få øje på i den her tid. Så sådan nogle bånd er til at klasse uden på dit tøj, så du får refleks på, uden at bryde det smarte look i din mørke dynejakke. Lad os se, hvordan man gør. Jeg har klippet et stykke nylonjord. Det her er sådan en 3 cm bred sort nylonjord. Og det er omkring 38 cm. Det her er tænkt til en voksen størrelse, men det er nemt at regulere størrelsen. Og for at få det fixeret i enderne her, så når det er nylon, så er det faktisk en rigtig god idé at brænde enderne. Og når jeg brænder så noget, der kan smelte, så har jeg altid lige et glas vand ved siden af mig, jeg kan putte båndet ned i, hvis det er, at tingene lige pludselig griber lidt for hårdt fat. Så jeg kører simpelthen bare, man kan med det samme se, at den lige smelter sådan en hård kerne. Lige et par gange frem og tilbage. Og så ned i vandet. Og så trykker jeg, så den lige bliver sådan lidt flad i kanten her. Og det samme her i den anden ende. Der var lige en, der var ved at travle af her. Klipper vi lige helt tæt. Men så vil båndet ikke travle i brug. Og det er meget bedre, end hvis jeg havde bukket om kanterne om, fordi så vil vi få en tyk, klumpet kant. Sådan der. Så er båndet fixeret i begge ender. Så skal jeg have placeret mit refleksbånd. Og refleksbånd er sådan et tyndt, glat materiale. Og det kan jeg sagtens lægge her ovenpå og sy, men der er stor sandsynlighed for, at det vil vandre og skride frem og tilbage. Så jeg bruger simpelthen lige min Wonder Tape. Det er denne her selvklæbende tape, som er en midlertidig lim, som forsvinder, når den har gjort det, den skal. Jeg sætter den på her hen i midten. Og det er simpelthen bare lige for at styre mit bånd, mens jeg syr det på. Og det er faktisk vandopløseligt, så der kommer ikke noget stivhed efterfølgende. Sådan her. Og så rykker jeg båndet fra hinanden, og jeg gør det sådan lidt elastisk, fordi på den måde, så kan jeg lige skille papiret fra, for det er noget af det, man ellers godt kan bruge en halv time på at sidde og få tingene til at slippe hinanden. Men ved at man så lige trækker lidt i det, så skiller det sig her, hvor jeg deler båndet. Og så kan jeg trække papirstrimlen af. Sådan der. Og nu har jeg så den selvklæbende del her på bagsiden af refleksbåndet, som jeg så trykker fast på min nylonjord. Det her fine bånd med refleks på er faktisk en inspiration, vi har fundet på Faf Sveriges Instagram. Og synes, den var så god, så vi vil give den videre. Men Wondertapen hjælper mig lige til at hæfte refleksbåndet let fast. Så render det ingen steder. Og det betyder, når jeg nu skal sy min pyntesømme, jamen så kan jeg koncentrere mig om at styre min pyntesømme, fordi båndet, det er der styr på. Og vi har på vores symaskiner en masse fine pyntesømme, og det er ikke altid, vi er gode til at få dem brugt, men lige netop i sådan en situation er det sjovt at bruge ens pyntesømme. I dag syr jeg på Kreativ Icon fra Faf, og den har jo et hav af muligheder med ekstra sømme. Og problemet er nogle gange at vælge, men jeg har lige en favorit. Jeg synes, den her ser sådan lidt sporty ud. Denne her vil jeg gerne sy.
Men her er den 9 mm i stingbredden, og det vil sige, at jeg vil fylde hele båndet ud, men jeg vil gerne have den til at ligge en på hver side. Så jeg laver den lige noget smallere, det her er stingbredden, og jeg laver den også noget kortere. Jeg kan hele tiden følge med på skærmen, hvordan harmonien i sømmen er. Nu er sømmen placeret i midten. Jeg vil godt have rykket den ud i siden, så det er nemt at følge min trykfod, når jeg syr båndet på. Så jeg trykker her i midten, og så rykker jeg sømmen over i siden. Så jeg kan simpelthen placere min søm ind i trykfoden. Så er jeg klar til at sy min søm. Og den måde sømmen starter på, er ret vigtig, fordi jeg vil gerne have, at de bliver ens i begge sider. Så jeg skal være sikker på, hvis jeg lige har testet min søm, at jeg bruger min mønsterbegyndelsesknap, så jeg lige resetter sømmen, så den starter helt forfra. Og jeg har brugt sådan en fin, lidt selvlysende tråd for at få lidt sjov effekt. Og så er det ellers bare at køre derudad. Undertråden er sort og almindelig. Og nålen er en 80-nål, også en almindelig nål. Så nærmer vi os afslutningen. Og for at få en ensartet afslutning, at jeg er sikker på, at den slutter med en hel søm, så skal jeg bruge igen min mønsterbegyndelsesknap til at afslutte sømmen med. Og den har jeg her, så jeg har fingeren klar på nu, at den lige afslutter med sømmen helt ud over kanten her. Sådan der. For nu at få startet min søm på akkurat det samme punkt, så laver jeg lige en streg henover, hvor jeg skal starte min søm i den anden side. Så lige der, hvor jeg har mit sidste sting. Sætter jeg min streg. Så synes jeg, at min søm skal være spejlvendt. Så jeg ligesom får sådan nogle zigzagger, der kører imod hinanden. Så jeg bruger min spejlvendingsknap her. Og så skal jeg have sømmen flyttet tilbage over i højre side. Sådan der, så er vi helt over i højre side. Og nu starter jeg med at sætte nål ned i min pink streg. Sådan her. Så starter jeg den altså med nålen nu i den pink streg, og så skulle jeg få det samme flow i sømmen, som da jeg syede hen til afslutningen. Masser af sjove sømme at lege med, om det skal være hjerter eller stjerner eller bogstaver. Der er så mange muligheder. Så er jeg på vej til afslutningen, og så kan jeg slutte sømmen af på samme måde ved at bruge min tilbage eller min mønsterbegyndelsesknap. Og så fik jeg en rigtig fin søm lagt helt ud til kanterne. Alt det her med placering og spejlvending, det er selvfølgelig nørderi. Men jeres maskiner, de kan det, så brug det nu. Her er det ikke et farligt sted at bruge. Det er ikke en hel skjort, der skal kasseres, hvis ikke det virker i første hug. Så det er sjovt at lege med maskinen og alle dens muligheder. Så skal vi have velcrobånd på. Klipper lige min tråde af. Og vi skal have et lille stykke velcrobånd sat på den med krogen. Den skal sidde her på ret siden og skal sidde helt ud til kanten. Så er jeg klar til at sy velcrobåndet på. Og det er altså den grove del, jeg syr på. Og det er på ret siden af båndet. Og den ligger lige her på tværs og skal simpelthen bare have en stikning rundt i firkanten her. Her er det en god idé at bruge sine
nål nede funktion, så jeg har den nede i stoffet, når jeg når hjørnet. Sådan her, så løfter den trykfoden, og vi vender rundt. Så kom velcro-bånden på her med den grove del. Så skal jeg have den bløde del sat på herhen i den anden ende på vrangsiden. Og den har jeg klippet, så den passer lige præcis med bredden af bånden. Og jeg lægger den helt hen til kanten. Og den skal jeg sy på tre sider. Jeg syr hen langs med, på tværs og tilbage igen. Jeg vil ikke sy på tværs, fordi så syr jeg hen over min fint dekorerede refleksbånd. Vender jeg med nålen nede. Sådan der, så sidder velcro-bånden på. Den er lidt bredere end det stykke, jeg har syet på, så man har muligheden for at regulere lidt. Har man mange forskellige jakketyper, jamen så kan man sætte to efter hinanden, så man ligesom får et bredere stykke at regulere på. Så er vi ved at være klar med vores refleksbånd. Vi har taget alle enderne. Sådan der. Flot at se på, og rigtig praktisk at bruge. Og kan reguleres frem og tilbage i størrelsen her. Så ud i det fri og nyd naturen, men sørg for at komme sikkert frem med praktisk refleksbånd. Rigtig god fornøjelse.